Jeg vil nu bevise produktreglen, og vi har en sætning, der siger, at hvis f af x og g af x er differentiable, så er funktionen f af x gange g af x differentiable med differentialkvotienten f mærke af x gange g af x plus f af x gange g mærke af x. Og når vi har en sætning, så kan vi også bevise den, og det vil jeg gøre ved hjælp af 60'erne-reglen. Og vi kan starte med at tage et kig på grafen her, som kunne se sådan her ud. Og hvis vi så laver et punkt her og et punkt her, så har vi altså en funktion, der hedder f af x gange f af x0 gange g af x0, og vi har x0 her, og så har vi så en ændring her, så den hedder x0 plus h, og her kommer den til at hedde f af x0 plus h gange g af x0 plus h. Og vi har altså en sekant her mellem de to punkter, og vi vil gerne finde tangenthældningen på grafen, og det gør vi ved at til sidst at lade x eller lade h gå mod 0, sådan så at sekanten altså nærmer sig 0. Vi vil gerne have den til at nærme sig tangenten, så vi får tangenten. Det første vi altså gerne vil finde, det er funktionstilvæksten, som er det første trin i tretrinnsreglen, og det er altså ændringen i y, og den hedder altså f af x0 plus h gange g af x0 plus h minus f af x0 gange g af x0. Og det kan vi ikke rigtig gøre så meget ved, så vi går bare videre til næste trin, som er differenskvotienten, som er ændringen i y over ændringen i x. Og den kommer altså til at hedde f af x0 plus h gange g af x0 plus h minus f af x0 gange g af x0. Og hernede er det så x0 minus x0 plus h, og det er altså bare x0 minus x0, så der kommer altså bare til at stå h hernede. Og det kan vi ikke rigtig gøre så meget ved, så vi får en rigtig god idé, som gør, at vi forlænger brøken og minuser det, som vi har forlænget med. Så den kommer altså til at hedde f af x0 plus h gange g af x0 plus h minus f af x0 gange g af x0. Og så er det så det, vi lægger til og lægger fra igen. Det er altså plus f af x0 plus h gange g af x0 minus f af x0 plus h gange g af x0. Og det kan vi så lave om til to brøker, hvor vi kan sætte noget ud for parentes. Vi kan altså se, at her har vi f af x0 plus h, der går igen. Så det kan vi altså sætte uden for parentes, så vi ser f af x0 plus h, parentes, g af x0 plus h minus g af x0. Og det er altså minus g af x0, vi har herovre fra. Vi har f af x0 her, og f af x0 her, der går igen, og derfor får vi minus g af x0 her. Og det siger vi så, vi skal huske at sige over h. Og vi siger så i den anden brøk, der er det så, her har vi så g af x0, og g af x0, der går igen, så det kan vi sætte uden for parentes. Så der står g af x0, parentes, og så har vi f af x0 plus h her, og minus f af x0 der. Så den kommer til at hedde f af x0 plus h minus f af x0. Og det kan vi ikke gøre så meget. Så kan vi så gå videre til trin 3, som er differentialkvotienten. Og vi ved, at hvis f af x0 plus h minus f af x0 over h, der ved vi, at hvis h går mod 0,
så vil det give f mærke af x0. Og det samme gælder for g af x0, så det vil sige, at hvis g af x0 plus h minus g af x0 over h, altså hvis h går mod 0, så vil det give g mærke af x0. Og det kan vi altså tage og kigge heroppe på, så det vil sige, at her der får vi først f af x0. Og det her det er altså det samme som g mærke af x0, så det vil sige, at der står gange g mærke af x0 plus g af x0 plus g af x0 gange det samme her, altså det er det samme som f mærke af x0, så der kommer til at stå gange f mærke af x0. Og vi ved så, at her kan vi så igen lade h gå mod 0. Så der kommer altså til at stå f, hvis vi lader h her gå mod 0, det vil sige, at den fjerner sig, så kommer der altså til at stå f af x0 gange g mærke af x0 plus g af x0 gange f mærke af x0. Altså har vi fået det samme som heroppe, bare en anden rækkefølge, men det betyder ikke noget. Og derfor ved vi altså, differentialkvotienten for produktreglen er f af x0 gange g mærke af x0 plus g af x0 gange f mærke af x0. Jeg vil nu gennemgå et eksempel, hvor vi bruger produktreglen, og til det der har vi en funktion, der siger y er lig med 3x gange cosinus til x. Og differentialkvotienten for produktreglen, den var y mærke er lig med f mærke af x gange g af x plus f af x gange g mærke af x. Og hvis vi så skal gøre det med funktionen, så kommer den altså til at hedde y mærke er lig med 3 gange cosinus til x plus 3x gange minus sinus til. Jeg vil nu gennemgå kædereglen, og for kædereglen der har vi en funktion eller en sætning, der siger, at funktionen s af x er lig med f af g af x. Den er sammensat med g som den indre funktion og f som den ydre funktion. Og der er differentialkvotienten den er s mærke af x er lig med f mærke af g af x gange g mærke af x. Jeg vil nu gennemgå et eksempel, hvor vi bruger kædereglen. Og hvis vi har funktionen y er lig med cosinus til 3x plus 4, skal vi altså starte med at lokalisere f af x, som er den indre funktion, og g af x, som er den ydre funktion. Og den ydre funktion, er f af x, og det er altså her cosinus til x, og den indre funktion, det er altså 3x plus 4, og altså gx. Og vi skal altså differentiere den her funktion, så det vil sige, at den kommer til at hedde y mærke er lig med f mærke af gx gange med g mærke af x. Og hvis vi starter med at differentiere f af x, så er det altså cosinus til x differentieret, det giver minus sinus til g af x, som er 3x plus 4, gange med g mærke x, og
det der differentieret, det giver bare 3, så det vil sige, at det kommer altså til at bare hedde minus sinus til 3x gange 4 gange 3.